Så kommer han her, Jimmy Sørensen, 42 år gammel, og en som Jimmy, 42 år gammel. Nej, men vi prøver at forsøge. Hej. Hvor fanden var det? Det var herovre, det var. Tror du, her var. Så tager vi forfra her. Er du klar? Alright, der er Mr. Superman. Skal vi lige prøve at kigge om. Hvad fanden er det for noget? Vi kan, den kører dernede, det er fint nok. Super.